Lille mand, er du snart færdig? Er det også så strengt? Du skal spise græs, fyr. Det er ikke til kartoffelmad, og det er ikke til dig. Nej, du skal spise græs. Ja, du skal spise græs. Ikke kartoffelmad. Nej, ikke kartoffelmad. Lille mand. Er du snart færdig? Ja. Det kommer ikke til at ske, dreng. Ligegyldigt hvor længe du prøver, så kommer det ikke til at ske. Nej, du er en bandit. Du er en værre bandit. Nej, John Wayne. Så skal det der tæppe i hvert fald ikke ligge der, hvis det skal være på den måde. Nej. Det skal i hvert fald ikke ligge der. Nej. Vimligt tæppe. Bilder de sig ind og ligge der. Nej, jeg bider det. Ja. Så, nu lægger jeg det lige pænt ned igen, dreng. Det må godt være der. Jeg er lidt destruktiv lige nu. Hej William. Kommer du også nu? Jeg kæmper lige lidt med Lillemands her om min kartoffelmad. Lillemand, det er ikke din kartoffelmad, det er min kartoffelmad. Ja. Det var en lille fræk mule igen.